Hvis jeg kan filme mig selv filmer. Okay. Nej. Jo. Kom nu! Du vil have mere behandler. Det er temmelig slidt. Så er du sød, den Jens. Hun har skudt dig frem. Hvad er den Jens, der er sød? Så er det. Nå. Hvor skal vi sove i nat? Vi kan tage en til ej, du vil lege så sat. For det fælde mængde. Nu med mig hjem fra. Hvor skal Jeg er færdig for dig. Du vil lege så sat. For det er chance. Tak for humor. For den med dig. Nej. Det var det med. Ja, jeg går. Ej, så man ikke. Jeg er under bøtten. Tak. Jo, jeg kan. Hop. Okay, sig farvel.